Jeg tager lige op lidt rugbrødsdej her, og så bager jeg nogle flade, nogle pandebrød. Det er fladbrød, og det er altså bare et spørgsmål om at banke dem flade. Jeg skal altså lige putte noget på hænderne. Der skal man nok sørge for, at du ikke får alt for meget, at det ikke er alt for blød dej. Den her er ret blød. Det bager man på en tør pande. Oven i vikingetiden har jeg heller ikke lignet de der store, flotte ovne, du har i en stor bondegård fra 1700-tallet. Hvis man kender dem, som de nærmest er 2 eller 3 meter lange og meget høje og bygget af mursten. Det her har været små lærovne. Så det meste af det brød, de har haft, det har formentlig været sådan noget fladbrød her. Det her har også den fordel, at du laver det fra dag til dag. At du simpelthen burer det i det øjeblik, du har lavet det. Så du behøver ikke det der med at skulle gemme og varme meget op. Og når du alligevel har gang i dit ildsted, så er det her selvfølgelig praktisk, at du så lige laver det sammen med alt det andet, du har sat gang i, som for eksempel din svineskang. Så nu skal de bare bage færdigt. De skal selvfølgelig, ligesom alt andet brød, skal de være færdige. De må ikke være klæge indeni. Og det kan altså godt lige tage et lille stykke tid. Når man laver sådan noget her, så er det tørstegning. Ikke noget med, at man skal have smør på panden og hvad der ellers er. Nu er mine pandebrød færdige, som man kan se, hvis man kender, det ligner lidt knækbrød faktisk. Men det er lige nu, de var varme. De er også en lille smule hævet, hvis man ser efter. Så har de også den der hulelyd, de skal have. Når de ligger lidt, så bliver de hårdere og lidt færdige. Det er rugbrød. Hvis man kalder bare rugbrød, så ved man, at rugbrød det er altid lidt for blødt, når man lige har lavet det. Men jeg prøver lige at knække et, selvom det altså er rimelig varmt lige nu. Så vi kan se, hvordan det ser ud. Som man kan se, så er det hævet, som det skal. Så det ikke bare er en flad pandekage.